Hvad fuck er det? Det ved man. Hvad er det? Hvad er det? Ja. Der er jo ikke nogen, der ved det. Nej. Det er udefinerbart. Det er det, der er problemet. Og det er det, der er problemet i, at alle griner så meget af det. Jeg har det så grinerne over begrebet hipster, fordi hvad er det? Nå, hvor kom vi fra? I København ser du en typisk kold gang i festen på Culture Box i Kødbyen eller Bang og Jensen. En hipster kvinde, der kan lide at sige til sin veninde, hvor den København bare er for lille til hende. Når den slags kvindemenneske, der synes at folk, der laver rap er kvindefjendske og uintelligente. Hun ser reality shows, men det er ironisk. Hendes sømands tatovering er ironisk. Hele hendes påklædning, den er ironisk, små filosofisk. Det er både komisk og idiotisk. Hun er revrød og det modsatte er kommercielt, men får sponsortøj, hun tager på nogle blogger. Begrebet en hipster. Jeg vil nok sige, at der er forskellige slags hipster. Der er den klassiske hipster, den uldne hipster, som er en mand på sådan 26 til 40 år gammel, tror jeg. Den uldne hipster er jo typisk sådan, har ikke nogen telefon måske, eller har ikke Facebook, helt sikkert ikke Facebook. Billig sprutter lyder sådan, men er ikke en skid, ligesom fisseprutter. For hendes ego, det dopet mere end cykelholdet. For Gud og Maltecoin til et niveau, vi andre synes er fjollet. Det sjove er, at det er så svært at definere. At det kan man nærmest ikke. De vil se på billeder af sig selv om 10 år, eller 2 år, og så tænke, nej, hvor var jeg grim. Havde Copen hipster, selvom hun aldrig vil indrømme det. Hipster. Over the top-agtig, anstrengende lille hipster. Selviscenesættende, fucking irriterende hipster. Fuldstændig blottet. Så selvopfattelsen er jo, at man er jo en helvedeskale, og man er jo næsten for smart til det miljø, man kommer i, selvom man kommer i et hipstermiljø, ikke? Ulet hår, overskæg, gerne en cardigan, de har lånt af deres bedstefar, sammen med et par pastelfarvede, stramme aknebukser. Så har de gerne et par briller, enten med glas uden styrke, eller hvis det går vildt for sig, uden glas over hovedet, for at man rigtig kan lægge mærke til, hvor specielle de her mennesker er. Uldtøj, noget cardigan og ternet skjorte. Et skæg har han også enten bare et lille mustache eller noget fuldskæg. Og så har han typisk en lille hat på. En lille hue. Folk, der er sådan rigtig dressed up og sådan rigtig fine, men så har de sådan nogle sko, som de ligner, de har gået ud for træningscenter. Jeg forstår heller ikke grimme sko, du har købt et loppemarked. Hvorfor har du så pænt tøj på, og så tager du dem på, fordi du synes, det ser flot ud? De har også alle sammen fedtet over. Sjasket fedtet over. Meget usekset mand. Lille mand. Dagen sådan lidt efter lidt. Nu var Peder til det B, han er tilbage igen. Skal vi studere, dissekere et bestemt fænomen. Det er en del af gadebilledet i en lille nation. Det er lige sådan som fremmed had, overvægt og depression. Fuck, jeg forstod det. Hvornår gjorde det? Jeg tror, det var i 2004-2005. Sådan noget lignende, jeg tror, det toppede for alvor et par år efter. Folk, som havde svinedyrt tøj på, som lignede noget, der bare var løgn. Da begrebet kom til Jylland, så var det her, at the wrong hipster ligesom opstod, altså den kedelige hipster. Fordi de bare ikke har de butikker i Jylland. De har ikke muligheden for at have en personlig stil. Det tror jeg også er rigtig københavneragtigt, ja. Rigtig københavnersnobberi, at vi alle sammen skal være anderledes. Altså et sted, hvor de kommer tit, er vel til ting som distortion, gadefester generelt. I en eller anden baggård, et eller andet sted, der kun findes denne her ene aften, og de er meget særligt udvalgt, at de har fået lov at komme med. Kødbyen er også et klart godt bud. Jeg tror, at rigtig mange mennesker tager det som en stor fornærmelse at blive kaldt en hipster, fordi det bare er blevet et negativt ord. Eller sådan, det er meget... Du kommer ind i en boks, hvis du er en hipster, men der er ikke nogen, der rigtig har lyst til at være det, fordi det er ekstremt mainstream at være en hipster. Men altså, det viser jo så, at der var det her fænomen, som var gået min næse forbi indtil da. Altså, hvor man fandme ikke kunne komme rundt i København, uden at blive kørt ned af de her fixie-bikes, og det er jo svært at råbe af en mand med et
kæmpe politioverskæg fra 80'erne, ikke? Men altså, ja, det må man jo tage med. Ølfærne, branca og whisky syvser, hvis ikke hun drikker gratis til receptioner med kendte gutter. Råber op som en snop på billig sprutter, lyder sådan, men er ikke en skid, ligesom fisseprutter. For hendes ego, det dopet mere end cykelholdet. For Gud og Malte coin til et niveau, vi andre synes er fjollet. Elsker bløde fyr, der indie rock, ensomme hadekåben hipster, selvom hun aldrig vil indrømme det. Hipster. Over the top-agtig, anstrengende lille hipster. Selviscenesættende, fucking irriterende hipster. Fuldstændig blottet for selvjuni-agtig hipster. Kødbys besøgende, tørklædebærende hipster. Nå, hvor kom vi fra?